Jeg glæder mig rigtig meget til, at du kommer. Okay. Og jeg er rigtig svært, jeg skulle sige det her. Det er rigtig også svært for mig at skulle sige de her ting, nogle af tingene. Okay. Vi skal have flere ting i dårligt igen. Nej, men jeg kan godt sige, at jeg har sat min arbejde op. Hva? Men der er så også sket noget andet. Jeg har vundet en lille smule penge. Lidt, men nok til, at jeg kan give jer en lille ting i aften. Jeg spiller du lidt rigtigt. Ja, ja. Hva? Du spiller lidt rigtigt. Og der er lige... Der er 5.000 kroner til at handle for i morgen. Hvor meget har du vundet? Og så har jeg lige... Oh my god. Så er der sgu lige sådan her til dig også. Oh my god, det mener du ikke. Oh my god. Hvor meget har du vundet? Jeg har kun 200.000. 200.000? Det skulle da ikke. Ja, altså uden efter skat. Oh my god. Er I faldet lidt ned til jorden? Nej. Nå. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Okay. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Kom med det. Ja, det er rigtig svært for mig her. Det er lidt dårligt nu. Nej, det er det ikke. Jeg har lovet det for jer. Jeg har ikke kun vundet 200.000. Jeg har vundet flere penge. Hvor mange? Over 1 million. Det er løgn. Det er rigtigt. Så får I sgu lige 5.000 mere. Oh my god, vi gør det rigtigt. Jeg giver ting, nu må vi sætte for høje forventninger. Oh my god. Og så skal vi ud og shoppe i morgen, og så er der lidt flere at shoppe. Oh my god. Oh my god. Altså ikke. Oh my god. Det er ikke rigtigt. Det er jo mange penge, der er her. Det er ikke rigtigt. Der er 50.000. Oh my god. Det er ikke rigtigt. Er I klar? Ja. Det er rigtig vildt det her. Det er, oh my god. Drenge, jeg har vundet over 1 million, siger jeg. Rigtig meget over 1 million. Prøv at se. 5 million! Oh my god! Fuck! Det er godt!